Okay. Det er spontant, ikke det? Ja, men i bokser. Du starter. Jeg blev født i en familie. Da jeg kom ud af min mor, var der så om at komme i verden fra en malerspand. Min farfar gav mig farverne. Mig selv, jeg er bare en sølvdygtig digter fra København. Hans kry, hans slægt, er farvernes land. Vi står i atelieret for at finde farvens substans. At vandre på det røde gulvtæppe er næsten som at gå på blod. Det her er alvor. Det kræver meget mod. Jeg er på farten konstant, fordi jeg ikke kan lade være. Og selv, jeg er bare digter for at finde ordene. Det er ikke særlig svært. Menneskemængder og menneskesprog og udtryk med farver. Det giver ikke super laver, men det giver trods alt noget, jeg kan se og mærke. Kom, kom og luk det ind. Jeg er et svævende univers i mit eget sind. Et lille let fjer, der lander, hvor den skal. Jeg er ikke tidens tand. Jeg er bare en simpel mand.